Så først vil jeg definere begreberne oxidation, reduktion og til sidst redoxreaktion. Så en oxidation kan defineres ved, at en ion afgiver elektroner og derved får et højere oxidationstal. En reduktion derimod defineres ved, at en ion modtager elektroner og altså så får et lavere oxidationstal. En redoxreaktion er så den totale reaktion af oxidationen og reduktionen, hvor man så laver en overordnet betragtning over reaktionen. Det kan vises med eksemplet hernede, hvor magnesium og dioxygen reagerer i en redoxreaktion. Her sker som skrevet en oxidation af magnesium, som afgiver 2 elektroner til dioxygen og altså så får et højere oxidationstal. Dioxygen derimod reduceres og modtager altså tilsvarende 2 elektroner fra magnesium. Dioxygen får altså så et lavere oxidationstal. Ved den her elektronoverførsel dannes så molekylet magnesiumoxid som produkt. Og tilsammen giver reaktionen mellem dioxygen og magnesium så en redoxreaktion. Yes. Så her har vi metallernes spændingsrække. Og spændingsrækken er opbygget således, at de mest reaktionsvillige er på venstre side, altså det er de metaller, der lettest afgiver elektroner. De er her i venstre side, og jo mere man bevæger sig mod højre, des mindre reaktionsvillige er metallerne. Og helt til højre er ædelmetallerne her, som stort set ikke afgiver elektroner. Så det vil sige, at hvis vi for eksempel kigger på Fe jern, så afgiver jern elektroner til de metaller, som er til højre for sig. Det vil sige, at jern kan afgive elektroner til f.eks. kobber, men jern kan ikke afgive elektroner til f.eks. magnesium. De metaller, der er til venstre for hydrogen, kan reagere i en syreopløsning. Og helt yderst her, så reagerer de faktisk ret voldsomt med en syreopløsning. Så det var lige sådan kort om metallernes spændingsrække.